Katten og huset åbent? Ja. Katten og huset åbent? Ja, jeg har købt det til. Okay. Skulle du så have været vendt om? For de der propeller rammer den der motor hver gang. Nå, Christian, der er, vi skal vende den om. Det hænger heller ikke lige. Det var da lidt nemmere sådan der, var det ikke?